Ja, vi har besøg af to, som snaver ind imellem, i hvert fald når de går på arbejde. Signe Egholm og Lars Mikkelsen, ja, velkommen til jer. Tak. I har jo prøvet det, det der med at skal kysse en, som man måske ikke har de store følelser for. Mm. Ja, hvordan er det? Vi har gjort det i en teaterforestilling. Ja, vi har faktisk kysset hinanden. I har kysset? Ja. Var det godt? Det var sgu meget godt. Ja, det var godt. Men jeg ved godt, det er et job, men er det ikke lidt underligt? Det synes du? Ja, sådan, måske. Det er en gang med. Det ved jeg ikke. Nej. Det her var sgu da dejligt. Jeg synes også, det var glimrende. Det er godt. Har man aftale inden, om det er med tungen eller ej? Jeg har faktisk engang kysset med en på en forestilling, som gav lidt for meget gas, må jeg sådan at sige. Nu savler du lige af mig. Godt. I er jo ikke, fordi I skal kysse. I er, fordi I skal fortælle om to kortfilm, som I er med i, som skal vises på Filmfestivalen i Cannes i maj måned. Men selve kysseeksperimentet kommer altså senere i programmet. Velkommen indenfor. Og her hos mig sidder et par skuespillere og en instruktør, som laver de kortfilm. Signe Egholm Olsen, velkommen til dig. Du spiller med i filmen, der hedder Sundays. Ja. Lars Mikkelsen, du spiller med i en kortfilm, der hedder Void, og den er instrueret af dig, Milad Alami. Tak. Velkommen alle tre. Tak. Lars, vi kender jo dig fra mange spillefilm. Og hvorfor har du valgt at sige ja til at lave en kortfilm? Det var en god historie at have tid. Og så er der også to gode instruktører. Og så kan man sige, at det der kortfilmformat er sådan en mulighed for at fortælle en historie meget fortættet, ikke? Som er en svær øvelse, men også spændende. Hvad får du ud af det som skuespiller at lave det her korte format? Jamen, for det første, så den tid, vi har til det, bruger vi jo meget på virkelig at diskutere detaljen, ikke? Fordi når det kun er kvarter, så skal det være meget præcist, det man laver. Ikke? Ja. Og det er der noget meget uddannende i, meget lærerigt i, altså, vil jeg sige. Signe, hvad med dig? Hvorfor har du sagt ja til at kaste ud i sådan et projekt? Jamen, jeg vil sige ligesom Lars, det var et rigtig godt manuskript, jeg blev præsenteret for. Og en kortfilm er jo også et format, hvor der tit bliver taget nogle chancer, synes jeg, som der ikke er råd til på spillefilm, fordi der er det tit, der er folk tit så stresset i forhold til, man er allerede i gang med at skulle sælge en masse billetter, og skal ramme et bredt publikum, og har et kæmpe budget, som nogle gange kan gøre, at folk går rundt med skuldrene helt heroppe. Og der er lidt pres på. Ja, et forventningspres, som... Altså, vi er jo også mega ambitiøse med de her film. Det skal ikke forstås på den måde, men der er alligevel rum for, at man kan... eksperimentere lidt mere, og så er det jo talentudvikling for en masse instruktører også, og det er jo tit vildt sjovt som skuespiller at være med til at møde nogle nye dygtige instruktører. Med nye spændende idéer. Hvordan de skal gøre. Influere dem. Er det sådan, at vi lader arbejde sammen med Lars? Nej, er det dig, der bliver instrueret? Ja, præcis. Nej, men det er fantastisk. Altså. Og det er jo lige præcis det kortfilm er. Altså, det er en måde at eksperimentere på ting, som man sen kan faktiskt ta till spelfilmen. Och det är det som är, jag tycker i alla fall är fint med kortfilm, det är att man har liksom, det är en annan typ av kreativ process. Man är inte lika bunden vid för exempel distribution eller sådana punkter, utan man kan faktiskt pröva ting. Och det är ju liksom, kortfilm är ju ett skritt till nästan en lång spelfilm. Därför det här projektet är så fett. Alltså det här, för det är ju en del av Nordic Factory som visas i Cannes, och det för en instruktör är det en rätt god ting, för att folk ser det, og liksom man får en god liksom, hvad skal man sige, eksponering. Ja. Du er jo ikke den første unge, håbefulde instruktør, der laver kortfilm. Der faktisk har været stor succes med det her i Danmark. Vi skal prøve at se nogle eksempler på det, der kommer her. Ham her har gjort det, ligesom ham her og instruktøren her. Action! Ja, listen over danske filmfolk, som har prøvet kræfter med den korte genre, er lang. Nutidens stjerner, de begynder jo deres liv, deres filmliv i kortfilmen. Og det er et rigtig godt sted til at eksperimentere. Det er et sted, hvor de fleste mennesker arbejder gratis. Så derfor er der altså også plads og rum til at lave noget helt vildt. Længe før Anders Thomas Jensen skrev Hævnen og instruerede Adams Æbler, blev han hyldet i Hollywood for valgaften. Ja, så kommer de bare padlende heroppe i frugtkasser for at hærge videre nu. Og siden har tre danske kortfilm gjort kunststykket efter. Jamen, det er jo kæmpestort og lidt uforståeligt. Med Anders Walthers Oscar som seneste bevis på, at Danmark nok kan noget med de korte film. Jeg tror, det er blevet nemmere at lave kortfilm, og jeg tror, at der er flere, der ser kortfilm, og det synes jeg jo er super fedt. Men på trods af succesen skal vi ikke forvente, at kortfilm kommer til at sælge boxset, som var de tv-serier. Jeg tror stadigvæk, at det vil blive sådan vækstlaget i filmbranchen. Det er der, hvor man kan prøve en masse ting af.
Ja, Lars Mikkelsen, din karriere begyndte faktisk også med nogle kortere film. Mm. Hvordan det? Ja, fordi jeg var så skide dårlig til at lave film. Altså, jeg forstod teater meget bedre. Og den der transition mellem de to havde jeg ikke rigtig fået fat i. Og så var der noget af det novellefilmsformat, novellefilmsfonden. Der blev lavet en masse novellefilm, og der fik jeg lov 4-5 gange. Og så fik jeg fat i det efterhånden. Ikke? Ja, så lærte du det lige så stille. Ja. Ja. Vi skal prøve at se en scene fra den film, I er i gang med at optage lige nu faktisk, som hedder Void. Og det er en scene, som foregår en sen aftentime på Bornholmerfærgen. Er det din type? Det er måske. Hvorfor snakker du så ikke med hende? Nej. Nej. Jeg kan da præsentere. Kender du hende? Nej. Men jeg kan godt, hvis du vil. Nej. Hvad? Nej, jeg kiggede bare. Så... Det er måske også meget godt. Jeg ville ikke ane, hvad jeg skulle sige. Kvinder? Kvinder. Hvad fanden? Kvinder. Ja, skål. Hvordan har det været at spille med i den her nu i gang stadigvæk? I stadig gang, ja. Vi mangler jo faktisk det, som så er, hvad skal man sige, det store clue i det hele. Ikke? Det skal vi ud og lave nat. Ja. Er det ekstra hårdt arbejde, når der ikke er så stort et budget? Ja, altså vi har jo klemt dagene meget sammen. Ja, så vi... Der er sådan en 18-timers dag på en dag. Ikke? En lille 18-timers dag. Ja. Mm. Så det er sådan lidt hårdt, ikke? Men til gengæld er det meget fortættet også, hvis man siger, vi er hele tiden fat i hinanden og er i gang med at fortælle en meget præcis lille historie. Ikke? Men det er jo tit så på kortfilm. Altså kortfilm er jo ligesom et format, hvor dem, som lover det, skal ligesom virkelig brinde for det. Altså fordi det er jo ikke det store budget, det er ligesom... Så og det er jo ligesom den, hvad skal man sige, kondition man arbejder under. Mm, mm. Og det har jo været fantastisk med det her projekt, fordi det precis det ska visa sig kan. Så har vi fått rätt många som har hjälpt till och många sponsorer som har kommit med utstyr och ja. Folk är med för nästan ingen lön, fordi det är ett intressant projekt. Mm. Ja. Signe Egholm, vi skal lige se et klip fra den film, kortfilm, som du spiller med i, der hedder Sundays, og det er et klip, hvor din rolle Anne henter sin far på plejehjem. Okay. Hvad er Tove? Tove? Far. Hvor er din mor? Mor, hun har været død i 100 år, og det ved du også godt. Hold nu op. Sådan. Det er første gang, du ser et klip fra film. Ja. Hvordan er det? Jamen, ja, det var altså specielt, når man ikke har set det før, sådan, men jeg havde en rigtig god oplevelse med Stig, altså at spille sammen med Stig Hofmeier, som spiller min far i filmen. Sådan en far-datter-historie, som også var meget intens. Vi lavede den sidste uge og blev færdig på en uge der. Mm. Og ja. Hvad betyder det for måden, I arbejder på, at det er så intenst? Altså, at så skal det ligesom være der? Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide, at man laver sådan en lille boble, og så er man også færdig på den korte tid der, at man ikke sådan skal have det i sit system i mange måneder, men at man ligesom arbejder intenst. Mm. Vi havde også nogle meget lange dage og nogle meget kolde dage, og jeg var ude og vinterbade, og jeg oplevede mange nye ting, som jeg ikke har prøvet før, men super intenst også for spillet, at man ligesom bliver i det og ikke bliver hævet ud af det. Ja. Ja, jeg forestiller mig, at når man laver en kortfilm, og det er få dage, og der er ikke så meget budget, at så kan det være super stressende, men du har faktisk fortalt, at du synes egentlig ikke, det er så meget stress. Hvordan det? Jeg kan godt lide det. Altså, mit temperament og min tålmodighed er til det. Altså, at man, man skyder for hoften, og man ligesom altså er i det sammen. Og ligesom, den anden lyst. Nu er det nu. Ja, jeg kaster så ud i det, og så er det også... og man ved, på fredag, der er vi færdige. Ja. Så man kniver også ballerne sammen, og så ligesom får max ud af det. Ja. Mila, hvis vi skal kigge lidt fremad, nu har dansk kortfilm lige været meget omtalt igen, fordi Helium jo valgte en Oscar for et par uger siden. Hvordan ser du sådan fremtiden for kortfilmgenren? Altså, kortfilmer kommer jo sådan set altid finnes der, fordi det er tit et skridt, man tager inden spillefilm. Ligesom. Og det loves jo både på Super 16 og Filmskolen, så kortfilmer kommer ligesom. Men det som har skett de sista par år, det är att det har kommit en plattform på internet. Så att det finns flera kortfilmer som visas där har blivit en del av det. Liksom. Men kortfilm är ju alltid en typ av visitkort. Det är ju det. Liksom, selv om det är en konstform i sig, och selv om det är, precis som ni säger, superfett och loaded och det är massa lust i det. Och liksom det här projektet, vi är två instruktörer, så det är oss speciellt. Liksom. Men
Men det är ju liksom, jag har aldrig mött en instruktör som kunde brinna för kortfilm. Men samtidigt så är ju kortfilmen en fantastisk ting. För man ska liksom förtälla en historia i så kort en format. Och precis som Lars säger så kan man så gå in i de där små, små detaljer liksom. Och det är jag har tittat kortfilmer som jag syns är bättre än spillefilmer. Och jag tänker, shit, den stämningen i den var helt fantastisk. Liksom. Mm, mm. Ja. Man kan märka den där mättade stämningen. Ja. Ja. Vi får se vad de säger till det. Ja, det kan. Ja, det i maj måned. Held og lykke med de sidste indspillinger til jeres film. Tak. Mange tak, fordi I tør tid til det. Mm. Tak for at komme. Tak. Selvfølgelig.